Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille videoanmeldelse af en ny restaurant, der ligger her i København, Teglgårdstræde nummer 5, og den hedder Restaurant Rusland. Kan du se, her har du kvitteringen. Jeg tror ikke, den er blevet helt skarp. Hvad kan jeg gøre for at gøre den skarp? Jeg prøver at hive den tilbage her. Ja, kvitteringen på, at jeg og to andre meget søde mennesker var inde og spise der i går. Min ven Erik og jeg havde besluttet at gå derind i anledning af, at Erik og hans kone havde en meget sød russisk pige, der hedder Valerie, på besøg. Ja, hun kommer egentlig fra Krim. Hun bor i Ukraine, hvor hun uddanner sig til farmaceut. Hun er 21 år, meget køn, meget begavet. Hun kan ikke tale dansk, hun kan tale lidt engelsk, og så taler hun selvfølgelig russisk. Og det er jo en fornøjelse at vise sådan en sød pige rundt i København. Erik og jeg havde brugt faktisk et par dage på det. Og vi kom så ind i omkring Teglgårdstræde, først til Sankt Peterstræde, hvor vi jo fandt Café Sankt Peter. Og der kunne vi tage vores søde russiske veninde ind, og der er jo en meget, meget fin ejer af den café. Og han taler faktisk russisk, så det var jo herligt at demonstrere for Valerie, at København er der altså også nogen, der kan snakke russisk. Og derfor gik vi så videre meget spændt til restaurant Rusland, hvor vi jo altså betalte 375 kroner for tre personers bespisning. Og jeg fik det, der hed Bosch. Jeg håber, det er rigtigt udtalt. Der var lidt diskussion om, hvorvidt det var russisk eller ukrainsk. Men det er en form for suppe. Smagte super godt. Rigtig godt. Mine to venner, altså Valerie og Erik, de fik en eller anden grøntsagsret. Hvad den hed, det fandt jeg aldrig ud af. Men vi var alle sammen meget tilfreds med smagen af det, vi fik. Og dertil så fik Valerie sodavand, Erik han fik noget vand og noget kaffe, og jeg fik kaffe. Ja, jeg synes kaffen var lidt tynd, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg har jo været i Rusland flere gange. Jeg ved, de er udmærket, de kan lave kaffe i Rusland. Selvfølgelig kan de det. De dyrker ligefrem kaffe i Rusland. Men altså på restaurant Rusland inde i Teglgårdstræde, der synes jeg, at kaffen var lidt tynd. Måske fordi, at det var en uheldig dag, jeg var der, eller den var lavet på en forkert måde. Jeg ved det ikke. Men det var det eneste svage punkt i måltidet. Ellers smagte det super godt, meget mættende, og jeg har intet at klage over. Og restauranten som sådan, den ville jeg jo gerne tjekke af, men hvad ved jeg om Rusland? Man skal jo have en ægte russer med for at finde ud af, om det er en ægte russisk restaurant. Og den lille søde Valerie, hun strålede jo af lykke over at forstå alt, hvad der bliver sagt blandt gæsterne og personalet på restaurant Rusland. Og hun kunne snakke med dem på russisk selvfølgelig. Og hun var rigtig glad for at være der. Og derfor var vi andre også rigtig glade for at introducere hende for den her restaurant. Så vi havde nogle rigtig gode timer. Vi mødte og snakkede med adskillige rigtig søde mennesker derinde, herunder ejeren, damen i caféen, der serverer, og nogle af gæsterne. Ja, jeg kendte ingen af dem i forvejen, men når Valerie snakkede russisk, så er der jo ingen kommunikationsproblemer overhovedet. Så når man sidder på en god stol, sidder ved et godt bord, snakker med nogle hyggelige mennesker, får noget god mad og noget godt noget at drikke, har man så noget at klage over? Nej, vi havde en rigtig, rigtig god aften, og hermed vil jeg anbefale restaurant Rusland til andre mennesker. Man behøver ikke have en russer med ind, de snakker også dansk på restaurant Rusland, bare roligt. Der er en god stemning, et behageligt miljø, og den ligger helt inde centralt i byen.
Så hermed anbefaler jeg gennem den her lille anmeldelse mad og miljø i Restaurant Rusland. Tak. Tak for det.